ธีในการพูดว่าดีงามเยี่ยมไปเลยนะคะในภาษาเดนมาร์กนั้นพูดอย่างไรได้บ้างนะคะวันนี้ติวเตอร์มี4คำ adjective นะคะหรือว่าคำคุณคำศัพท์นั่นเองนะคะมาฝากทุกคนเวลาที่เราจะใช้คำอุทานกับคู่สนทนาของเราควรจะพูดอย่างไรเริ่มที่คำแรกค่ะ fantastisk fremragende udmærket glimrende Er det rigtigt? Ja. Det er flot. Ja. Fantastisk. Fantastisk. Hvad var det næste? Var det udmærket? Det var tæt på det udmærket, men det er fremragende. Fremragende. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad det er næste. Jeg kan godt fortælle dig. Ja. Så det er udmærket. Udmærket. Glimrende. ได้ rigtigt ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะแปลว่าดีงามยอดเยี่ยมนะคะก็คือเป็นการหัดออกเสียงกันจริงๆเลย Skal vi gentage en gang til? Ja. Fantastisk. Fantastisk. Fremragende. Fremragende. Udmærket. Udmærket. Glimrende. Glimrende. Rande อยู่ในลำคอนะคะ Rande อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปวิดีโอของ Tutor Yale นะคะแล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง Mia Channel ก็ด้วยก็ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์ที่สำคัญคนอื่นจะได้เรียนภาษาเดนมาร์กกับเราด้วยนะ Skal vi gentage sidste gang? Ja. Fantastisk. Fantastisk. Fremragende. Fremragende ในคอ Udmærket. Udmærket. Glimrende. Glimrende ในคอนะคะโอเค hej hej